Vi skal prøve at se lidt nærmere på differential- og integralregningens hovedsætning. Der er kun næsten blevet plads til hele titlen her på slidet. I Adams Calculus er det teorem 5. 5, som man finder på side 311. Så for at vi overhovedet kan snakke om det her, så skal vi se på en funktion f af x, som er kontinueret og kan integreres på et interval i. På i. Og så har vi et punkt A, som er ligger inde i. Og så har vi også et x, der er en variabel, men det kommer herop frem. Så langt så godt. Del 1 af hovedsætningen siger følgende, at hvis vi ser på en funktion stor f af x, defineret ved følgende, et integral fra a op til værdien x, og så integrerer man funktionen f af t dt, og der er frihed til at vælge, hvad for en variabel man integrerer over. Altså, havde jeg ellers skrevet f af y, dy, så havde det også været okay. Del 1 siger, at har man en funktion, der bliver defineret på den her måde, hvor at x'et her, det bliver til den øvre grænse i et integral, så kan stor f af x differentieres. Og har værdien. Altså store f mærke af x er lige med lille f af x. Så på den her måde kan man sige, at store f af x er en stamfunktion til lille f af x. Og jamen, hvad kan vi bruge den her del 1 til? Så jamen, det svarer på, hvordan man differentierer. Differentieres et bestemt integral. Med hensyn til den øvre grænse. Så det er det, vi kan få ud af del 1. Del 2 af den her hovedsætning. Det er, at vi har, at store g af x er en stamfunktion. Til den her størrelse lille f af x. Så langt så godt. Og så uanset hvad vi vælger af b, altså for et hvert b, der ligger inde i det her interval i, så gælder der følgende, at integralet fra a op til b af funktionen f af x dx det samme som stor g af b, altså stor g af den øvre grænse minus stor g af den nedre grænse i det her tilfælde af. Og det man får ud af del 2 af hovedsætningen, det er hvordan man bestemmer værdien af et bestemt integral, når vi kender stamfunktionen. Hvis vi ønsker at se et bevis for det, så findes det i Adams side, ja. Side 311 og 312.